Velkommen til nyhederne her på Danmark CTV. Her er overskrifterne. Så fortsætter jeg som borgmester i Fredericia Kommune. Torsdag kl. 14 blev den nye konstitueringsaftale præsenteret på et pressemøde. Der arbejdes på højtryk for at få en musical efterskole til Fredericia. Så var der igen cannonball-løb for de løbeglade. Foreningernes dag blev afholdt, og en af dem, der var med, det var Sind. Torsdag kom spaden i jorden, der blev nemlig taget første spadestik til en ny virksomhed. Campermessen i Messe C blev lidt af et hit. Nu har fire foreninger startet et nyt julespil. Og så kom de store juletræer på plads i Fredericia. Men vi lægger ud med døgnrapporten og de korte nyheder. Der blev trekantbrand kaldt til mindre forurening på 6. julivej. Her viste det sig dog at være et større område på 6. julivej og et godt stykke ind af Christiansberg, der var berørt af forureningen. På grund af en større brand i Gelsted på Fyn, hvor trekantbrand Fredericia assisterede, måtte stationen i Fredericia selv have assistance fra trekantbrands station i Børkop. Beredskabet hældte godt med grus på den berørte strækning for at opsamle så meget som muligt af det spildte væske. Julen står for døren, og med den følger naturligvis den gode julemiddag, og deraf vin. Hos Gourmet Outlet i Fredericia bød indehaver Lars Hård i weekenden borgerne indenfor til vinfestival og bød på et glas. Der er noget kava og noget champagne. Kommer man længere rundt i butikken, så kan vi se om lidt, der er noget hvidvin og noget rødvin, og så noget dessertvin og noget portvin til sidst. Vi har det rigtig festligt, og der er masser af oplevelser at få. Her kommer hvidvinen til forretten. Lidt længere nede, så har vi rødvinen til hovedretten, og så der har vi åbnet 6 flasker portvin. Men hvordan vælger man den rigtige flaske vin? Vi vil egentlig gerne give folk mulighed for at smage vinen, inden de køber den. Det er rimelig mange penge, om det er 50 kroner eller 300 kroner. Så er det faktisk rart at få tryghed ved, at man lige får smagt vinen, inden man køber den. Og det er egentlig det, vi forsøger at opnå i dag. Torsdag den 18. november kl. 14 var der indkaldt til pressemøde i byrådssalen. Så derfor præsenterer vi i dag en bred konstitueringsaftale under overskriften Fredericia skal videre. Hele holdet er de 21 nye byrådsmedlemmer, der blev valgt ind i går, eller i forgårs, men vi kendte navnene på dem i går. Og for at sige lidt om holdopstillingen i det, så fortsætter jeg som borgmester i Fredericia Kommune fra 1. januar. Vi har jo bakket op om, at det skulle være en centrum-venstre-borgmester fra starten, og den bedste mulighed der, det var jo helt klart Steen Brist, så vi har jo stået bag ham siden valgnatten. Vi har trænet i opgaven de sidste år og fulgt rigtig godt med, så vi har selvfølgelig også nogle idéer om, hvad det er, vi gerne vil opnå med vores plads i byrådet, men også i forhold til den udvalgs portfolio, som vi nu har fået. Vi vil arbejde lige så grundigt og lige så godt, som vi har gjort førhen. Vi får nogle lidt andre områder også at skal arbejde med, og det glæder jeg mig utrolig meget til. Eksempelvis, at jeg er blevet formand for turisme og bosætning. Det er et meget, meget spændende nyt område for mig. Det første, vi skal, det er jo at have en god introduktion til arbejdet. Der er sådan det der med at få tømret det sammen, både fagligt og også socialt, så vi står på det samme grundlag. Men så skal Fredericia til at lave en vision, der peger måske 10, måske endda 20 år ud i fremtiden. Og det skal vi gøre i fællesskab. Og vi skal også gøre det sammen med borgere, virksomheder og interessenter. Få en god proces omkring det, så vi får sat de der fyrtårn, der skal til. Fredag den 12. november præsenterede Michael Tøfner, David Gulløv og Christian Jørgensen ønsket om at etablere en musical efterskole i Fredericia. Vi ønsker at etablere en skole i Fredericia. En musical efterskole, og den kunne ligge rigtig mange steder på mange lokationer, men den kunne også ligge her på Bylovs Kaserne. Det er ikke nødvendigvis det, der bliver det endelige, men det er i hvert fald en mulighed. Jamen, den giver god mening i en by som Fredericia, hvor vi jo allerede har et meget stærkt teater, som har produceret flere rigtig høje kvalitetsmusicals. Vi har en højskole, vi har en folkeskole, der også har profil med musicalen på, så det giver rigtig, rigtig god mening at have en profil på musicaldelen.
Vi har jo set potentialet i nogle af de succesforestillinger, der har været præsteret her i byen, som er set af 100.000-vis af mennesker. Og vi kan jo se interessen både i vores folkeskolelinje og på den kreative skole. Og jeg tænker, vi kommer, hvis det her lykkes, så kommer vi med et produkt, netop hvor vi både har den kunstneriske side, som jeg også er med på, at man har andre steder. Men her kommer vi også med den tekniske side, og så kunne man jo godt forestille sig en synergi også for eleverne. Og så er det jo inde det der med godt at ville være lidt med musikken og værke og mærke vingesuset. Så jeg ser der er virkelig en niche her, som hvis vi har evnerne og mod til at få det her op at flyve, så er jeg sikker på, at der er et publikum til det. Selvom der sad to politikere fra hver sin side af bordet, er etableringen af musical efterskolen ikke en sag for de to politikere. Og så rækker det her langt ud over politiske skel. Altså, her er vi bare nødt til at være enige, uanset hvad farve eller partiside man er på. Vi er nødt til at være enige om, at det her det er faktisk et fedt projekt, og det gavner Fredericia. Det her det handler ikke om partipolitik. Det gør kunst og kultur heldigvis ikke. Jeg står her jo ikke som en formel venstrerepræsentant i dag. Jeg står her som medlem af en arbejdsgruppe, hvor jeg gerne vil byde ind med noget af det, jeg nu kan byde ind med. Det her, det handler om at få en efterskole til Fredericia for byens skyld. Det handler ikke om rød eller blå eller gul for den sags skyld. Selvfølgelig vil vi gerne gøre det godt for vores egne unge mennesker og give dem muligheden. Men det er jo da også i høj grad en mulighed for at tiltrække unge mennesker fra hele landet, som har den her interesse og som kender, eller forældrene kender, Fredericias kvaliteter på det her område. Ikke også? Vi håber på, at den her idégruppe, der nu er etableret, at den træder karakterer. Vi glæder os til, at den bliver præsenteret. Vi glæder os til at indgå i en dialog sammen med dem og være med til at udvikle faciliteterne omkring den her efterskole. Godmorgen! Fredericia Løbeklub vil gerne byde jer velkommen til vores kanalbold nummer 55. Lørdag den 13. november 2021 gik startskuddet til det årlige kanonballløb i Fredericia. Delta! 4, 3, 2, 1. God tur. Jamen, cannonball, det stammer fra USA. I tidens morgen var jeg til et bilvedløb, hvor politiet ikke skulle finde dem, eller det var sådan uofficielt. Og det skulle vist være en meget form for biløb, og det har man så kopieret i Danmark. Så her der kan du faktisk løbe en maraton for 120 kroner, 85 til en halv, og så fremdeles. Og nogle cannonball er der selv depot, vi har selv depot, og så får du også en medalje. Men det er slet ikke de priser, de andre store løb arrangerer. 62 løbere fra den lokale løbeklub var mødt op for at være med til det her års udgave af cannonballløbet. I dag der er vi 62, og så er der en, der løber nummer sit halvmaraton nummer 50 i dag. Så det bliver så fejret lidt. Og når der er en, der løber 100 halvmaraton, så kan vi godt være 125 stykker. Vi er så heldige, så vi har indendørs depot, hvor du så kan få både en tår drikke og en kop. En stykke kage, og så sidder vi og hygger os der. Erik har stået for cannonballløb i Fredericia, siden det kom til byen, men han står ikke for det hele selv. Det er mig og min kone, der står for klub, altså for at lave cannonball. Så har vi så nogle folk i depotet, som servicerer folk, og så har jeg en, der sætter ruten op. Men ellers er det hende mig, der står for det, finder dato og så fremdeles. Vi kan godt lige løbe begge to, og hvis vi kan komme til det, så tager vi også på løberejser. Den sidste, vi var på, det var over til Costa Rica. Så
Det er bare fedt. Da coronaen ramte Danmark, var Erik i tvivl om, om Cannonball-løbet overhovedet kunne fortsætte i Fredericia. Vi lavede et enkelt løb med de restriktioner, vi kan. Altså, det er også, vi er nødt til i dag, laver vi også, tager vi hensyn til, der er ingen selvbetjening. Vi hælder op til folk og i muffinsform, så vi prøver så vidt muligt på alle måder at passe på. Det er dejligt at se dem igen. Der er jo rigtig mange genganger. Nu kan vi jo, jeg kender mange efterhånden jo, altså. Så det er rart at se dem, og mange gange så sidder vi også og får en kop kaffe bagefter. Det har vi jo mulighed for. Udover at få sig rørt, så kan løb også være med til at hjælpe dig gennem hverdagen. For eksempel så en af løberne krigsveteran. En krigsveteran, som kommer og skal løbe sæt nummer 100. Han gør det for at klare sine tanker. Så, og det er også fedt, og dem skal der også være plads til. Altså, han har i hvert fald bedre at komme ud og bevæge sig. Jeg tror også, at han nyder det at komme ud og se os og få en løbetur. Og hvis du har lyst til at løbe med ved Fredericias Cannonball-løb, så behøver du ikke at vente forfærdeligt længe. Vi har et den 28. december, og så har jeg så planlagt 5 næste år. Og der er så en, der skal løbe nummer 100 i juni måned. Vores klublokale, det har vi sammen med Triklubben, og de har så et løb den 18. december. Og overskuddet går til børn med angst, tror jeg det hed. Så det laver vi også lidt reklame for. Plus at jeg sagde, at vi havde løbet den 28. december. Lørdag den 13. november 2021 var Sinds Fredericianske lokalafdeling at finde på Fredericia Bibliotek, hvor de sad klar til en uforpligtende snak med byens borgere. Vi er nede for at prøve at præsentere vores lille forening. For at lokke nye brugere til, og så nye hjælpere til, og vise, vi er her. Fordi det er stadigvæk et tabuemne. Jeg tror godt, folk ved, at vi er her. Men fra at gå ud af sit hjem, og så gå ned til os, det kan være rigtig, rigtig svært. Så ja, så det er måske sådan lidt ingenmandsland at møde os. Og det giver faktisk god mening at mødes med Sind. De har nemlig erfaring på området. Og det er gældende for dem, der er frivillige dernede. Enten har de relation til en nær familiemedlem, eller selv har været der. Ulla voksede op med en far, som var sindslidende, og hun husker stadig følelsen af at se på fra første række, men ikke kunne gøre noget. Det er jo afmagt, fordi man vil så gerne selv gøre noget. Men hvis du kommer til en dør, der er låst, så kan du ikke gøre noget. Eller hvis telefonen ikke bliver taget, så kan du heller ikke gøre noget. Du kan heller ikke søge oplysninger ved vedkommendes læge. Ja, det er jo afmagt, altså. Og det havde en betydning for opvæksten. Men det var sådan, at når vi blev holdt hjemme fra skole, fordi han troede, at jorden gik under, så det var bare sådan, det var. Altså, det var min hverdag, kan man sige. Altså, men det var da ikke noget, jeg sådan rent at tale om, for jeg vidste godt, det var sgu da ikke sådan lige helt normalt, jo. Så. Hos Sind kan du få en snak om alt mellem himmel og jord, og det er ganske uforpligtende. Og hos Sind, der håber de bare på at høre fra dig. Der er nogle ting måske, som kunne gøre livet lettere ved at tale med ligesindede. Eller ved at tale med nogen, som bare hører på dem, og det kan vi gøre. Vi har jo ikke nogen forudsætninger, vi har jo ikke nogen pædagogisk uddannelse, men vi kan godt lægge en skulder til, som er meget uforpligtende. Og det, vi har jo en madklub hver tirsdag dernede, og der bliver man nogle gange kaldt til sige, og så er der lige noget, man kan gå med dem, hvis de skal til læge og gerne vil have en med, så kan man også gå med. I Prins Geos kvarter i Danmarks E-område tog administrerende direktør i Forstads Thomas Munk Sørensen og anden viceborgmester Ole Steen Hansen første spadestik til Forstads nye hovedadministration og lager i Fredericia Kommune. Jeg er rigtig glad i dag. Det er jeg. Rigtig, rigtig glad. Og stolt over at kunne åbne den her nye epoke for Forstads. Sådan her så det ud, da spaden kom i jorden. Jeg er glad og rigtig stolt over at kunne sige, at vi i dag skal tage et første spadestik til vores nye erhvervsdomicil her i Fredericia Kommune. Og vi ser frem til at kunne færdiggøre byggeriet i løbet af efteråret 2022. Vi bygger ca. 800 kvadratmeter administration, 2000 kvadratmeter lager og flytter op mod 100 medarbejdere herud. Velkommen til Fredericia. Tak for invitationen. Det er dejligt at kunne være med til at tage et første spadestik her i Danmark C. Jeg har glædet mig til og ønsker jer tillykke og velkommen i
det, jeg vil betragte som Danmarks bedste erhvervsområde. I starten sagde vi det på grund af beliggenhed. Men den saft og kraft, der er kommet i området her, gør bare, at det er ved at udvikle sig til Danmarks bedste erhvervsområde. Jeg glæder mig virkelig personligt til at blive engageret i Fredericia Kommune og i lokallivet herinde. Det bliver spændende. Vi har lagt i Vejle Kommune i mange år og ser frem til at få nyt luft under vingerne her i Fredericia Kommune. Hvis jeg tager det her, eller hvad, så tager du den anden der? Ja. Jo, det går. Ja, det er dejligt jyskede muld. Du må heller lige hakke løs. Sådan der. Vi kunne. Som du kan se, har de jo startet i forgårs, så de er jo nået rigtig langt, og vi glæder sig til uge 40 næste år, hvor de er færdige og kommer her til Fredericia. Og jeg kvitterer for talen ved, at han siger, at de glæder sig, og han vil tage aktiv del i erhvervslivet i Fredericia. Det tror jeg, Business Fredericia og sådan nogle er jo rigtig gode til at samle op på det. Så jeg tror, at både vi og de skal gøre os umage, så bliver det et rigtig godt samarbejde. Det tegner virkelig allerede kanon godt. Fredericia Kommune og Business Fredericia gjorde faktisk en ret afgørende rolle i det der, fordi vi kiggede både i Kolding og Vejle og Middelfart faktisk, men jeg synes, der var en god velvilje til at finde en god beliggenhed og få arealet lavet, så det passede til os. Det er også derfor, at vi allerede har over 800 virksomheder i Business Fredericia, og så er det tætte samarbejde mellem kommunen og Business Fredericia, at vi rigtig gerne vil hjælpe. Og så har vi selvfølgelig også attraktive byggegrunde her i Ardal af Danmark, i Danmark C. Så det hele hænger jo sammen, og det er nemlig det, vi er nødt til at køre på mange spor. Og jeg er jo rigtig glad for, at de vælger os til, fordi de ligger jo op til, at de skal være meget klima, og det bliver noget med fællesskab og åbenhed. Og jeg tror, at den måde, de bygger deres bygninger på til deres ansatte, det er fremtiden i kampen om medarbejdere. Altså, man gør sig umage for sin medarbejders skyld også. Vi tager noget begejstring med, og vi tager en virksomhed med, som er eftertragtet at være i. Og vi vil arbejde bevidst på at gøre den endnu mere eftertragtet at være en del af. Både som kunde, men først og fremmest som det at være en del af vores hold, en kollega ved os. I weekenden den 12. til 14. november arrangerede Messe C autocampermesse. Det er første gang, vi afvikler en ren autocampermesse overhovedet i Danmark, så det er ren premiere, ja. Vi har simpelthen spurgt importørerne, om ikke de synes, vi skulle komme og udstille deres nye. Og det vil sige, det er 2022-modellerne, de kommer og udstiller. Så det er det, der sker, og så har vi spurgt nogle besøgende, om ikke de synes, det var en god idé. Det kan man sige, der er opbakning både for udstillerne og for de besøgende. Vi skulle ud og kigge, hvad der var kommet sådan af nye autocamper. Vi har selv en nu, som vi er meget glade for. Så vil vi lige følge markedet lidt. Og overvejer måske endda vores private bil at skifte den ud med en lille autocamper, hvor der så er plads til tre børn på bagsædet nu, i stedet for at købe en stor 9-personers bil. Så kan man egentlig få en billigere autocamper på grund af afgifterne. Det er nemt. Og børnene er i naturen, og ingen iPads, det er bare åbent døren, så løber de ud i skoven, stranden, hvor vi nu er. Så cykler vi og surfer og bruger naturen. Og så føles det faktisk også, som om man er længere tid af sted, end man er virkeligheden er. Nogle gange, så kan man bare være afsted en weekend, og så tænke, når man kommer hjem, hold op, vi har haft det, som om vi har været afsted en uge, fordi vi indtil bare har oplevet så meget. Ja, man kan se meget, uden at have travlt, fordi man har altid et toilet, og man har altid et køkken. Hvordan mærker I interessen for campinglivet? Jamen det synes jeg er fint. Vi har sandelig godt besøgt den. Og vi bor jo, som jeg siger, både udlejere og sælgere. Og det er både familier og seniorfolk, som er interesseret i at købe sådan noget her. Der er meget rundt på. I den her coronatid har folk fået meget interesse for autocamper, fordi de kan isolere sig selv og køre lidt rundt. Og der er også mange autocamperpladser, som man kan holde, og man sådan en autocamper må man stort set parkere alle steder. Vi mødtes med udstillerne i går aftes efter messen lukkede og fik en bid mad, og de er meget, meget glade. De har jo også været spændt og overrasket, eller spændt på, om der nu var opbakning til det for de besøgende, og de er meget glade. Meget, meget glade. Har der været nogen, som kunne sige, at de har fået solgt nogle campingvogne? Ja, der er flere, der har på autocamper. Der er flere, der har fået underskrevet slutsedler. Fire aktører, Mødrehjælpen, Veteranhjemmet, Børnenes Jul i Fredericia og Lions Club Fredericia er gået sammen om at lave en ny version af det årlige Lions julespil, som har eksisteret i mange år. Vi fandt jo den glimrende idé, at vi skulle lave noget sammen. Og sammen betød, at vi skulle finde nogen, vi kunne arbejde sammen med. Så der var Mødrehjælpen, så var det
børnenes jul, og så har vi så fået veteran hjemme ind. Så vi fire gik sammen om at lave et julelotteri, eller julespil, som det hedder også. Lions har kørt det her de sidste 40 år, og det er ikke fordi, vi gerne vil køre det selv, men det er blevet en for stor en opgave. Så mange er man heller ikke, så derfor fandt vi, at det koncept kunne være fint. Og det vil så sige, at vi hver især puttet nogle penge i til præmier, fordi at udgangspunktet var, at præmierne de var betalt. Og hvem skulle så have gavn af det? Og da vi så havde en idé om, at Fredericia hjælper Fredericia, prøv at høre ordene, Fredericia hjælper Fredericia, det er jo genialt, fordi vi hjælper hinanden. For det første hjælper vi hinanden med at få julespil til at køre, for det andet så køber vi gavekort, som kun kan indløses hos byens handlende. Det er også genialt, og for det tredje så hjælper vi folk i byen, der har det svært. Men der er jo ingen tvivl om, at alt det vi gør her, det gør vi uennyttigt for veteranhjemmet, for børnenes jul og for møderhjælpen, for at hjælpe andre. Og det vil sige, ligegyldigt om man kommer ned og henter et ønskekort, eller man kommer ned og køber en løgsel, eller går til byens handlende, fordi rundt omkring i byen er der også butikker, man kan købe, og blandt andet med møderhjælpen kan man gå ind og købe den også. Så gør man alle sammen byen en stor gavn, og dem der ikke har det, så nemt som nogen har. Så det er egentlig bare det, jeg vil sige med det her. Og hvis I vil bringe det budskab til alle byens borgere om at støtte det her, så er vi så lykkelige. Julen så nærmer, og sneen snart, jorden dækker. Det er sørme, det er sandt. December står for døren. Torsdag den 18. november blev juletræet, der skal pynte Akseltorvet denne jul, nemlig afhentet. Og Danmarks ETV var selvfølgelig med. Vi skal ud og hente det her fine juletræ, der står herovre, som beboerne i huset har tilbudt os. De vil gerne af med træet, og vi er jo altid på jagt efter pæne juletræer til byens torve. Ejerne af en villa på Sandalbakke ville gerne af med deres store nordmandsgran fra 1964. Så de har taget kontakt til os, og vi har været ude og kigge på det, og vurderet, at det er et træ, der vil passe perfekt ind til Akseltorvet. Vi laver en aftale med dem, at vi kommer og fjerner træet, og så får det en køretur ind ad Strandvejen, og så bliver det sat op inde på Akseltorvet. Havde det nu været i skoven, og det bare skulle i en stak et eller andet sted, så har vi jo bare væltet træet og lagt det i bunke. Men her skal vi jo helst have et pænt træ med ind til byen. Så om lidt så kommer der en stor lastbil med en kran, og så kravler vi op i træet og sætter kranen fast i toppen. Og så saver vi den ned i bunden, og så hænger den lige så pænt i toppen af kranen. Og så lægger vi den ned bag på lastbilen. Så snører vi det godt ind, ligesom en rullepølse næsten, sådan at alle grenene de ikke rører ved vejen. Og så er det ellers bare afsted ind mod byen. Vi har haft nogle enkelte år, hvor at vi har været, det kan være Randbøl Plantage, op og hente juletræer. Men ellers forsøger vi at finde dem i folks haver rundt omkring, og det lykkedes stort set hver år. Det er også det, der giver de pæneste træer, fordi det skal helst være nogen, der står lidt frit, som har stået midt på en græsplæne, som er ens hele vejen rundt. Det er jo et vist pres på skuldrene. Man ved jo godt, at alle har en mening om juletræet, og det skal helst være så pænt som muligt. Jamen, det vi kigger på er jo, om det er højden 12-14 meter gerne inde på Akseltorvet. Og så skal det helst være regulært hele vejen rundt, altså have en jævn grensætning, sådan at det er pænt fra alle sider. Og det kan nogle gange være udfordringen, hvis træet har stået op ad en gavl, at så er det ikke så mange grene på den ene side. Og det kan man jo ikke se, når det står oppe i huset, men lige så snart det kommer ind midt på Akseltorvet og stå, så vil du have et hul i den ene side af træet. Ja, hvad skal vi? Nå, om det var mig, der vinkede ham frem. Pas på, hvis den glider bagud lige pludselig, men der kan ikke nå hen til dig, bare lige du er forberedt på, at den... Vi kan også lave nogle tricks. Vi har nogle gange bundet grene på, så har vi fundet nogle grene fra et andet træ og snørret på.
Så vi får det til at lykkes altid. Jamen, det gik lige som det skulle. Det skal jo helst være stille og roligt, så vi ikke har nogen voldsomme bevægelser i kranen og sådan noget. Så det er lige at save lidt, og så lige ud og kigge, og så øjenkontakt med kranføreren, så går det stille og roligt. Træet, når vi skal køre med det, må kun være 5,5 meter bred, så vi er simpelthen nødt til at få bundet alle grenene ind, sådan at vi kan holde os inden for de 5,5 meter. Og samtidig alle dem, der ligger ned på asfalten, skal også lige løftes lidt, for ellers så bliver den bare på den ene side. Så det går der hurtigt en time, halvanden med måske, inden vi er klar til at køre. Skal vi ud og hente et træ på Hertavej. Der er igen nogle borgere, som har et træ, de synes er blevet for stort i haven. Og så har de kontaktet os og spurgt, om det var noget, vi kunne bruge. Og det har vi igen sagt ja til. Så vi kører samme setup i morgen, bare på Hertavej. Og så kører vi på Rådhuspladsen og sætter det op. Altså, vi havde jo et par forskellige træer på, i bogen, og det var den sidste øjebliks beslutning. Vi valgte så at tage det, der står herude ved Randal i Hundeskoven i stedet for. Og vi håber faktisk lidt på, at vi fremadrettet kan finde nogle af vores egne træer. De her træer, der står her, er blevet plantet som små juletræer, der blev solgt til børnehaver og noget for 15-20 år siden. Og nu er de faktisk blevet så store, at de kan komme ind på Rådhuspladsen. Men vi har ikke glemt træet på Hertavej, for vi har faktisk en skole, som har ønsket et ret stort juletræ. Så det ryger ud på en skole i stedet for, og så er der nogle andre, der får glæde af det, end dem, der kommer på Rådhuspladsen. Jamen, det er en nordmandsgræn, ligesom den, vi havde i går. Og som sagt, så er de jo egentlig plantet som små juletræ i sin tid. Og så er man ligesom gået lidt væk fra, at det ville være juletræer. Og så får de lov at vokse nu, og så kan de så få glæde andre steder end lige foran en børnehave. Det gik super nemt her. Stammen er lidt mindre i diameter, så der skulle faktisk ikke engang saves på den, før den gled lige ned på plads i første hug. Og træet var lidt nemmere at rette op også, i forhold til at stå helt lige. Så det kunne ikke gøres bedre. Jeg tænker på, at 2 meter over jorden, så der er den på vildt. Ja. Så kan vi køre den sådan lidt vejen. Altså, vi har jo kranen i toppen jo, og så har jeg en kollega, som lige har banket nogle kiler i ind i bunden. Og så er det jo sådan lidt et øjemål at gå ud og gå rundt omkring og kigge og sige, sætte sådan rimelig lige ud og finde en ret linje fra alle sider af, og så bliver det der, den kommer til at stå. Og sådan gik det til, at både Akseltorv og Rådhusplads fik deres skønne juletræer til pryd i den kommende juletid. Nu har vi sørget for, at Fredericia har fået 2 flotte juletræer, så nu kan julen bare komme ind. We'll be right back.
Det var, hvad vi har valgt at bringe i nyhederne. Husk, at du kan gense alle indslag på vores hjemmeside www.danmarkc.tv.